Jeg hedder Mathias, jeg er 23 år gammel, og jeg gik fra at være missionerende ateist til at være brændende kristen. Her er min historie. Mit liv før jeg blev kristen, det var udefra ret succesfuldt. Jeg havde et arbejde, jeg var rigtig, rigtig stolt ved. Jeg havde et nationalt fællesskab i ungdomspolitik. Stor vennekreds. Jeg havde masser af penge. Jeg manglede i hvert fald ikke noget. Men under den overflade, der befandt der sig et massivt stofmisbrug. Alle mulige stoffer. Men haschen, det var det allerstørste. Jeg røg, da det var aller værst, for 200-300 kroner om dagen. I weekenden meget mere. Jeg prøvede at stoppe i hvert fald hver anden uge. Virkelig prøve at stoppe. Og til sidst så kendte jeg de abstinenser bedre, end jeg kendte mig selv. Jeg vidste, at efter 5 timer, så ville der komme dårligt humør og rysteture, og så ville kvalmen og søvnløsheden komme om aftenen. Dagen efter, så ville jeg vågne op med en depression, som bare ville fortsætte at tage til i styrke. Der var jeg prøvet at holde længst tid, det var 14 dage. Og der var alle de fysiske abstinenser, koldsved, rysteture, alle de der ting. De var egentlig væk. De var væk efter cirka en uges tid. Men depressionen, den blev der. Den havde fundet sig godt tilpas. Og den tog bare ved i styrke. Jeg møder kristendommen i mit liv på et tidspunkt, hvor jeg er ateist. Men jeg har også en kæreste, som havde valgt kristendommen fra, og så videre. Men hun var opvokset i en kristen familie. Og den her kristne familie havde inviteret os med til gudstjeneste. Og efter 4 eller 5 af de her gudstjenester, så spørger hendes far, som ledede den gudstjeneste, midt ud af det blå: Mathias, du er den eneste, som jeg ved ikke har taget imod Jesus. Kunne du tænke dig at gøre det i dag? Og det kunne jeg ikke, for jeg var ateist. Men der sad 12 mennesker omkring ham. Vi sad i sådan en cirkel, som bare kiggede og smilede helt lalleglade på mig. Så jeg tænkte, det eneste rigtige svar i den her mærkelige, fanatiske kreds, det må være ja. Så jeg sagde ja, det vil jeg gerne. Og så kommer der en hen og beder en frelsesbøn med mig. Og så sker der det, at når jeg åbner mine øjne for den her bøn, så er jeg 200 grader varm i hele kroppen. Sådan føles det. Det gør ikke ondt, men det var en intens varme. Og lyset, det er som om, at nogen har tændt for dobbelt så mange lamper lige pludselig, fordi der er sådan helt lyst og hvidt, helt blændende lys. Og der vidste jeg faktisk med det samme: okay, det her, det er ikke logisk. det her er Gud. Og ikke nok med, at han findes. Han brugte lidt tid på, lige der i sofaen, på at fortælle mig, at han findes. Men det er lidt svært at være kristen gennem en metertyk hashtog. Så jeg besluttede mig, ligesom jeg har gjort rigtig mange gange før, at i morgen, så er jeg stoppet med at ryge hash. Jeg ryger min sidste joint, knækker min cigaret af toilettet, går i seng, og når jeg står op dagen efter, så de første abstinenser, som plejer at være der, de er der ikke. Så jeg venter nogle timer. Der kommer ikke nogen abstinenser. Så venter jeg til dagen efter, og så langsomt så går det op for mig, at din afhængighed er væk, Mathias. Det går et par dage til. Og så begynder jeg at ture og tro på det. Og ture og tro på, at Gud, som jeg ikke kendte på det tidspunkt, og som jeg ikke troede kendte mig, at han havde gjort det for mig. Det er ret nemt at elske Gud. Det er ret nemt at blive kristen. Det er ret nemt at blive radikal kristen, når man har den oplevelse i bagagen. Min historie er ret unik, har jeg fundet ud af. Og heldigvis så behøver man ikke at gå ud og anskaffe sig et hashmisbrug for at kunne møde Gud og for at kunne blive kristen. Men man burde møde Gud. Fordi det er det eneste liv, der er rigtigt at være at leve. Det ved jeg nu. Tak fordi du ville høre min historie.